Så, jeg vidste ikke, at priserne de også er miniatyrpriser, eller hvad? Det er vist ikke helt tilladt. Jeg tror, I får røv med det hollandske avlsforbund. Det sætter de ikke pris på. Priserne, der må overhovedet ikke være en hvid den på. Prøv lige at sige derovre, den priserne den står faktisk og klassificerer. Der stod et prisespand, der var kørt. Det kørte sig sur. Og jeg husker det som var det i går, at da de så skulle trådte igennem og øge skridtdækken, at det gik fuldstændig i takt, og de valgte også verdensmesterskaber i dressur for 80-mandskørsel i år. Og vi kigger på bagbenene. Prøv lige at se her, hvor meget de tager hen over forhånden. Det hele er på plads. Det er ikke bare bier. Det er rigtig flot gang.
Fordi så slår jeg mod i baghavn. Og for